Det her, det starter ved jagtselskabet hos grev de Bertrand. Der var 11 jægere og 8 yngre damer. Og så var der landsbyens læge, tidligere feteret pariserlæge, som nu havde trukket sig tilbage til landet og slappet lidt af. Det var en stor festmiddag ved jagten. Og selvfølgelig kommer man til, men så mange mennesker, hovedsageligt yngre, og snakker om kærlighed. Og om den store kærlighed, den enestående kærlighed, som, ja, kunne man opleve den mere end én gang, eller kunne den opleves mange gange? De fleste af herrerne holdt på, at det kunne man opleve mange gange. Det var for så vidt ligesom med sygdom. Man kunne blive syg, og man kunne blive rask, og man kunne blive syg igen. Det skete da, at man blev så syg, at man ikke overlevede det. Men principielt mente de, men det mente damerne ikke. Nej. En stor kærlighed var som lynen, der slog ned og brændte alt op, og der var ikke mulighed for en ny. Greven slog i bordet. Jo, satme. Han var selv det vigtigste bevis på, at man kunne opleve den store kærlighed gang på gang. Han havde elsket så mange gange. Og når de andre sagde, at beviset på, man kun kunne have en stor kærlighed, var, at så mange havde begået selvmord af kærlighed, så kunne han dertil bare sige, at hvis de ikke havde begået selvmord, så ville de have oplevet den store kærlighed igen. Man kunne ikke blive enig. Sagen måtte afgøres videnskabeligt, og man spurgte lægen. Han kunne da fortælle dem om en stor kærlighed, som han havde oplevet, ikke selv, men hos en anden. En kærlighed, som først efter 55 20 år var afsluttet med døden. Grevinden klappede i sine små hænder. Åh, det må være en lykkelig mand, som i den grad har været omgivet af kærlighed. Og lige til sin dages ende, ja, sagde doktoren, de har ret, det var en mand. Og de kender ham sådan set godt. Han lever endnu. Og det er herr Chuquet, apotekeren nede i landsbyen. Og de kender også kvinden. Det er jo den gamle dame, som døde her i foråret. Hende, den omrejsende, I ved, som rejste rundt og flettede stolesæder for folk. Og sagde damerne, og især grevinden, nedslået for kærlighed hos så lave mennesker. Kærlighed, den store ubetingede kærlighed, var jo dog forbeholdt begavede mennesker. Ellers var den jo ikke interessant. Lad mig nu fortælle, sagde doktoren. Og så fortalte han. Her i foråret blev jeg kaldt ud til omtalte dame, som lå på det sidste. Præsten var der allerede og havde givet hende den sidste olie. Og jeg kom der ind i hendes beboelsesvogn. I ved, hun kørte rundt med den her gamle hest,
foran sin vogn og med de to store hunde. Jeg kom der ind, og hun så mig lidt glad i øjeblikket. Jeg må fortælle dem, doktor, jeg må fortælle dem baggrunden for det, de nu skal gøre. Jeg vil have, at de skal være eksekutor på min arv. Og for at de kan gøre det rigtigt, skal de kende min historie. Og så fortalte hun. Som lille pige havde hun rejst rundt med sin far og mor, som flettede stolesæder. Og hver gang de kom til en landsby, holdt de stille med beboelsesvognen udenfor. Fandt ud af, hvem der skulle gå rundt og banke på døre og samle kunder. Og når de så havde stole nok, der skulle repareres, satte faren og moren sig ned i grøften, flettede strå og reparerede stole. Hunden havde lagt sig med hovedet på forpoterne, og hesten gik rundt og græssede i grøften. Og den lille pige tumlede sig rundt, og kom hun lidt for langt væk i retten af andre børn. For eksempel så råbte faren, det var ikke fordi, det var ikke et hjem, hvor der blev talt, men så råbte han, kan du så komme her, din satans unge? Det var de mest kærlige ord, hun hørte i sin barndom. Senere blev hun jo større og kunne også gå rundt og samle stole hos kunderne og komme også i kontakt med andre børn. Men nu er det deres forældre, der råbte, kan du så komme hjem, hvis jeg ser dig sammen med den pjaltede sigøjnertøs en gang til, så skal du få. Og så var hun alene igen. Men der var dog også flinke damer, som gav hende mønter. Et par su her og et par su der, som hun gemte omhyggeligt i sin kjole. En dag så fik hun øje på, og hun har vel været 11-12 år, så fik hun øje på den lille apotekers søn, Chuké, om bag ved kirken. Han græd som piske. Det kunne hun ikke forstå. Et lille rigt barn, velklædt, ikke beskidt og så ulykkelig. Det passede ikke ind i hendes verden. Hun spurgte, hvorfor han fortalte, at det var en kammerat, som havde stjålet to su fra ham. Så fandt hun sine sparepenge rundt omkring i sine laser og gav ham hele 7 su i hænderne. Han holdt op med at græde, kiggede på mønterne, og hun blev forbavset endnu en gang. Her var en, som ikke smed sten efter hende, som ikke skubbede hende væk. Hun dristede sig til at give ham et kys. Og han skubbede hende stadigvæk ikke væk. Så hun gav ham flere kys, og han lod sig kysse, mens han samtidig kunne se på mønterne. Så løb hun. Det kunne hun ikke forstå. Næste gang hun så den lille Chuké, der stod han inde bag døren i farens apotekerforretning. Der var en af de høje glas med en bændelorm i sprit, som stod ved siden af. Solen skinnede igennem, og det papir, eller hvad det nu var, bændelormen var sat op på, noget helt rødt, gav solen stråler et skær ud over den lille dreng, som han var
en engel, der stod der. Hun var fuldstændig fortabt. Der gik et par år, før hun så ham igen. Der spillede han kegler med nogle kammerater, som stak af, da hun kom. Han stod tilbage, og hun havde hele 5 franc, som hun gav ham, og han modtog som den naturligste ting i verden, og hun kyssede ham, og han lod sig kysse og kiggede på de 5 franc. Og de næste gange, ja, så havde hun 5 franc med. Hun havde 12 sous med. Hun havde måske 20 sous med. En gang havde hun kun 5 sous. Det havde været en dårlig tid, og hun græd og var flov. Men han modtog pengene og lod sig kysse. Og så pludselig var han væk. Hun fandt ud af ved at stille snedige spørgsmål, at han var sendt på kostskole. Langt væk. Hun fik forældrene til at lægge planen sådan, at de ville dukke op i landsbyen i sommerferien. Og der var han der. Han gik ned ad gaden i sin skoleuniform med de blanke knapper, som skinnede. Og han gik lige forbi hende, som om han overhovedet ikke kendte hende. Men hun havde set ham. Det var meget. Så gik der igen et stykke tid. Hun var blevet voksen. Forældrene var døde. Hun havde overtaget beboelsesvognen og forretningen og hesten. Hun havde anskaffet sig de 2 hunde i stedet for den gamle, der var død. Og så kom hun igen til landsbyen og så ham velklædt som en apoteker bør være, kommer ud af døren og ved armen en ganske aldeles ung kvinde. Der brast hendes verden sammen. Han var blevet gift. Den aften gik hun ud i gadekæret for at drukne sig. Men der var en fuldøjk, der var kommet for sent hjem fra værtshuset, som hørte, at der var noget på færde i gadekæret. Han trak hende op og fik hende samlet ind på apoteket. Hvor apotekeren blev tilkaldt, og han kom ned i slåbrok, og de fik hende lagt på disken, og apotekeren tog det våde tøj af hende, masserede hende og smurte hende ind i salve og rystede på sit hoved. Det er tåbeligt. Hvem kan dog være så tåbeligt? Han havde talt til hende. Det var som om, at hun blev kureret af det. Han havde faktisk talt til hende. Hun takkede og ville betale, men han ville ikke have betaling for noget som helst. Det var hans métier. Hun prøvede igen at få lov at betale. Det kunne hun ikke. I den næste følgende år købte hun altid sine småting af medicamenter hos apotekeren. Så kunne hun få lov til at betale ham for det. Og tale med ham, og han talte til hende ganske vist om apotekersager, men hun havde dog kontakt, og hun rejste rundt og flettede stolesæder. Og sådan var hendes liv gået. Hun havde lagt su på su.
til hun havde en franc, hun havde lagt franc på franc, til hun havde 5 franc, og hun havde lagt 5 franc på 5 franc, til hun havde 10, og nu havde hun sammen, og det skulle apotekeren arve, og doktoren skulle være eksekutor. Der var i alt 30.000 franc, 227. Doktoren modtog den, gav de 27 til præsten, så han kunne ordne det fornødne ved begravelsen. Og da hun udåndede, tog doktoren de 3.200 franc med sig. Og næste dag gik han ved middagstid, ved frokosttid, hen på apoteket. Han blev vist ind i spisestuen, hvor apotekeren, stor og rund og velnæret, en lille smule fedtet stadigvæk i ansigtet efter den gode frokost, og overfor sad den trinne kone. Det var godt at være apoteker. Det var godt at have fået en god frokost. Man havde det godt, man bød doktoren på en kirs. Der skulle jo dog ikke være uvenskab mellem apotekeren og doktoren i landsbyen. Doktoren modtog den og drak den og kom så frem til sit ærende. Med lidt rørt stemme fortalte han om den gamle afdøde kones liv og hendes forelskelse. Apotekeren sprang op. Konen blev ophidset. Den tøjte. Det var det eneste, hun kunne finde på at sige. Men det gentog hun gerne. Apotekeren blev ophidset. Ja, hvad mener de, doktor? Hvad mener de? Hvordan en mand i min position, skulle jeg finde mig i det? Hvad vil folk ikke tænke? Havde jeg vidst det, havde jeg sendt gendarmerne efter hende og ladet hende sætte fast? Havde jeg bare vidst det? Ja, sagde doktoren. Ja. Lidt lamslået over den reaktion. Ja. Jamen, siden det nu forholder sig sådan, så er det måske bedst, at jeg giver pengene til fattigkassen. Der er ellers 30.200 franc. Konen. Ja, jo, men altså på den anden side set, hvis det er afdødes ønske, ja, sagde apotekeren, vi kan jo nok finde anvendelse, vi kan jo nok købe noget til børnene. Jamen, det gør de, som de vil, sagde doktoren, og overlod dem pengene og gik. Næste dag kom apotekeren hen til doktoren. Var der ikke noget med, at kvindemennesket havde en beboelsesvogn? Jo, hvad er der blevet af? Ja, den står derude. Hvad skal den bruges til? Ja, det er op til dem. Det er dem, der har arvet den. Ja, for jeg kunne godt bruge et lysthus i min have. Ja, det er de herre over fuldstændig, sagde doktoren. Og hesten, vil de ikke have hesten? Og sådan, nej, hvad skulle jeg dog med det, sagde apotekeren. Hvad med hundene? Vil de have? Næ, ellers tak, sagde apotekeren. Præsten, som havde god staldplads, fik hesten, og doktoren beholdt så hundene. Og sådan endte den historie, grevinden klappede i sine små hænder. Der kan de se, mine damer og herrer.
Det er dog kvinder, der har forstand på at elske. Rysende lidt, så når det gjorde jeg nok også. Det er man ikke. Man er ikke glad ved det. Og egentlig så vil man ikke rigtig acceptere, at man er sådan en, der kommer en lille smule for sent. Jeg troede, jeg var rimelig ansvarlig og rimelig præcis. Men sådan har det nu ikke været. Det blev bedre. Men da jeg var ung, der fik jeg også et forfærdeligt dårligt afsæt, for da min første fødte skulle føde, nu skal ikke blive forvirret over, jeg nævnte to små drenge før, nu er det pigerne, for jeg har været gift to gange. Ja, og det er sandt. Og jeg var så uheldig at kom for sent ved den første fødsel. Og det var ikke min skyld. Det var militærets skyld. Fordi vi var i gang med en øvelse med Slesvigske Fodregiment nede i Sønderjylland. Og så endte det med, at NATO-fjenden begyndte at infiltrere nede syd for grænsen. Så måtte vi køre derned. Jeg havde ellers fået lovning på, at jeg fik lov at tage til Aarhus, hvor min kone boede, så snart den første V den meldte sig, eller vandet var gået. Men der var for langt hjem, og jeg kom for sent. Og familien, de kunne godt lide at hænge den på mig. Ja. Han kunne ikke engang komme til sit eget barns fødsel. Og så kom nummer to. Og der må jeg nok sige, der var mange ting dengang, man kunne komme for sent til. Sådan et liv for en ung familie med fuld beskæftigelse, to stillinger og en vuggestue og en børnehave. Det kikser en gang imellem. Og det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt at komme der, hvor pædagogen hun står. Med barnet klædt på uden for døren. Ja. Men det gik derover, men der kom jo mere, og skolen og forældrerådsmøde, og jeg ved ikke hvad der... Jeg blev lidt bedre til det. Jeg blev først rigtig god til det, da vi kom sådan hen i livet, hvor pigerne de begyndte at flytte hjemmefra. Så var der pludselig ikke så meget mere at gå til og komme for sent til. Og tiden går, og man bliver ældre. Og efterhånden så er der ikke ret meget at gå til at komme for sent til. Bliver meldt ind i ældresagen. Jo, der er en ting, der dukker op, og lige så regelmæssigt, næsten som årstiderne, så skal man jo en gang imellem til en begravelse. Eller en bisættelse. Det er alderen. Og der kommer jeg meget nødig for sent. Men der sker det for nogle år siden. Der var der en kollega, jeg ikke har set i lang tid. Hans Jørgen Brun op på Aalborg-kanten. Han var gået bort, og jo, der måtte jeg stille til et sidste farvel. Og det var en novemberdag. Jeg havde bestilt en bordbuket til afhentning inde i Aarhus og skulle nordpå. Og jeg havde været inde på Krak og se kørelængden, og jeg kom afsted i rigtig god tid. Der var over en halv time ekstra at køre på. Det var regnvejr og mørkt i vejr. Det var rigtig trist. Det var en rigtig begravelsesdag. Og jeg kom afsted i det mørke tøj med en kan kaffe i bilen. Alt gik efter skønneste orden, og jeg kørte nordpå. Og så omkring Støvringen, der begynder det at gå galt. Der pakker trafikken, der ellers normalt ikke så meget, op af en formiddag. Jeg tror, det var en fredag, eller var det en lørdag formiddag. Det var ikke voldsomt meget trafik, men pludselig så var der meget nord for afkørslen til Støvringen og Nibe. Der var der sket noget. Ja, der var god tid, men det var der pludselig ikke. Og jeg kunne se på GPS'en, at nu havde jeg 8 minutter i overskud. Og så begynder man at
have det lidt svedigt, og efterhånden så opløses trafikproppen, og vi kommer afsted, og jeg kører mod et stort kirkegårdsanlæg, jeg mener det hedder Vejgård, og jeg kommer ud, hvor jeg er et minut i, og hvis jeg nu bare kan komme af med bilen, og det kan jeg ikke. Jeg har aldrig set så mange biler. Det var helt vanvittigt, man holdte på rabat og på, og så ser jeg en ledig plads og suser hen til den, og hvad står der på skiltet? Reserveret bedemanden. Der tør jeg ikke holde. Så jeg må langt ud i anlæg, og det var et stort anlæg, og det var regnvejr, og jeg havde ingen paraply med. Og endelig fik jeg stillet bilen, og der var det jo gået i gang derinde. Jeg havde hørt, de havde ringet ind, mens jeg kørte rundt. Og jeg kom og drive våd med min bordbuket, og jeg linder den store port op. Og det var heldigvis nede bagi, så jeg kunne liste ind. Og så ser jeg, at kirken, og det var en stor kirke, der var fyldt til bristepunktet. Og det kunne ikke få sig at stemme for. For Hans Jørgen Bruun, han havde sgu ikke så stor en omgangskreds. Han var håndværker, han var ikke medlem af så forfærdeligt meget. Der var allernederst en enkelt klapstol. Og så var der jo de store kranser, de blev mindre og mindre. Og jeg læste mig at drive våd hen med min bordbuket og lagde den ned og knep mig ned på den her klapstol. Nu vendte præsten sig om. Han havde jo stået og snakket med nogen der i den retning. Og han vendte sig om, og så sagde han med malmfuld røst, kære forsamlede, vi skal i dag sige farvel til højt elskede mor, bedstemor og oldemor, Marie Andersen. Og der var der en, der brød ud i gråd op foran, og en nede bagved, der var lige ved det. Jeg forholdt mig roligt. Jeg tænkte, hvad det er så? Jamen, Hans Jørgen Bruun, hvad gør du? Jeg gør det. Og så gjorde jeg mig meget lille, og gik helt ned i knæ, og så gik jeg hen til bordbuketten. Og lige da jeg havde løftet den op, så lyder der en klokkeklar barnestemme op foran. Mor, mor! Der er en mand, der stjæler oldemors blomster! Så vendte de sig alle sammen. Og det var de længste sekunder, jeg har oplevet i mange år. Jeg smilede lidt stift og sagde, undskyld, jeg er gået forkert. Og så fes jeg ud af døren med bordbuketten. Og derude der stod bedemanden og ventede og røg en cigaret. Og jeg gik hen, og han siger, jamen Hans Jørgen Bruun, jamen ham kender jeg da godt til, men han var jo ikke medlem. Så han bliver bisat op fra annexet deroppe. Det er, du skal deroppe. Så. Og da drønede jeg jo op. Meget, meget, meget forsinket. Og der var god plads i kirken. Og den første, jeg ser, da jeg kommer ind og smiler til alle, det er min ekskone. Hun kigger sådan lidt finurligt på mig, ligesom hun kender mig, og så klapper hun på sædet, og jeg krabber mig ind, har lagt blomsterne ned, og jeg sætter mig og tørrer vandet af min pande, og hun kigger på mig, og så siger hun, ja, Erik. Jeg ved da i hvert fald, at du ikke kommer for sent til din egen begravelse. Og den bemærkning, den fik mig til at tage mig voldsomt sammen. Så jeg er ikke kommet for sent til en eneste begravelse siden. Så derfor, Johannes, var jeg måske en lille smule følsom på det ene minut. Det betyder noget.